kakao uden. Ja, vi er godt nok lidt ned i konjak. Ja. Hej så. Hej Niels. Hej. Hej Niels. Er det røvsygt det her? Det er det, vi skal hjem. Nu er vi til pigerne solbrændt også. Ja. Smukke drenge. God tur. Perfekt tur. Er det din kakao, det her? Niels, det er det eneste, du ikke må tage, det er min kakao. Du sagde det jo, tag din plads. Ja, det må du meget, men jeg vil gerne tage min plads, bare ikke mit kakao. Hvad så, drengen? Glæder I til at komme hjem af alle sammen? Ja da. Hjem til pigerne. Ja, hjem til pigerne. Jeg glæder os meget til at komme hjem også. Det er især Jan, der glæder sig til at komme mig hjem. Ja, det er så sidste dagen her i Trysil, hvor vi får vores kakao. Og om 3 timer er der afgang.